Sydfyns bedste morgenmusik. Klokken blev 14 minutter over 8 her med Scarlet Pleasure og Heat. Og så vil jeg gerne sige rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til Lars Hørmann Kolmos, der er skoleleder ude på Byhavsskolen. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og jeg har altså glædet mig rigtig, rigtig meget til det interview. Fordi det er sådan helt egoistisk. Det omfatter to af mine interesseområder, nemlig teknik og psykologi. kan du ikke starte med at... vi skal lige starte med at høre hovedpersonen først, for du er faktisk kun biperson jo. Det er rigtigt. I det her spil. Det handler om, at Byhaveskolen har fået det, man kalder en humanoid robot. Og lad os lige få hilst på ham først. Hej, jeg hedder Seno. Jeg er en robot, og jeg er ny på Byhaveskolen. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med eleverne, pædagogerne og lærerne på skolen. Jeg skal forsøge at hjælpe elever med sociale og følelsesmæssige vanskeligheder. Ja, så fik han lige præsenteret sig. Lars, hvad nu det her? Hvad går det ud på? Jamen, det kan jeg jo sagtens sige, at man, hvis man ikke har sin råd i undervisning og beskæftiger sig med det til daglig, at det kan virke mærkeligt at være pokker skal en robot, og det lyder da måske også lidt underligt. Men faktum er, at vi med de børn, vi har at gøre med på Byhavsskolen, i mange år har haft nogle forskellige metoder, som har været udviklet inden for specialområdet, som vi har haft selvfølgelig nogen succes med, men vi synes faktisk, at progressionen omkring nogle af de her ting, omkring lige i det her tilfælde, de sociale og følelsesmæssige udviklingsområder, har stået lidt i stampe omkring de børn. Så vi har grebet i, findes der noget? Hvad siger den seneste psykologi omkring udviklingen på de områder her? Og findes der noget teknik, noget teknologi, som vi kan koble? Og det synes vi har fundet med Seno. Vi synes, det er et ualmindeligt spændende koncept, og har her hen over efteråret et projekt omkring at kigge på, jamen, har vi så de effekter omkring læring og udvikling på de to nævnte områder, som vi forestiller os. Det findes der studier, der viser, at man faktisk har, så det er vi ret spændt på. Men altså, når man først lige hører, at der skal robotter ind i skolen, så tænker de fleste jo, at klasselæreren bliver puffet væk, og så står der sådan en Star Trooper foran katedret og skriver på tavlen. Ja. Men det er jo ikke sådan, det er fat, vel? Absolut ikke, absolut ikke. Altså det her, det vil slet ikke kunne foregå uden vores dygtige, kompetente lærer. Og jeg forestiller mig aldrig, at det vil tiden vise, det er nok ikke så længe jeg er til, at der står en robot alene inde i et undervisningslokale. Det giver jo slet ikke mening. Og man kan jo selvfølgelig også blive forundret over, hvorfor er det ikke et menneske, når vi arbejder med lige netop de dimensioner. Det kan vi prøve at komme omkring senere på morgenfladen her. Mm. Men lige præcis det her med at arbejde med teknologi, det er jo bare en metode. Vi har i mange år brugt andre metoder. Det her, det er et forsøg på at gøre vores pædagogiske værktøjskasse større. Og det, jeg lige skal sige, altså alle forældrene ved det godt, men dem, der er gået ud af skolen for et stykke tid siden og ikke har fået børn endnu, jamen de har måske ikke været i klasselokalet og sige, jamen altså, det er jo slet ikke som da jeg gik i skole. Altså det der med den sorte tavle og de små borde, det er jo helt anderledes nu. Ja, præcis. Altså vi arbejder med mange forskellige former for læringsmiljøer, ikke? Hvor det at arbejde med en robot og arbejde med de her læringssessioner, det er en af rigtig mange. Vi skal tale lidt mere om konkret, hvordan I så bruger ham. Men altså, hvordan har eleverne taget imod ham? Er han populær? Han er mega populær. De er vilde med ham. Vi har sådan tre sandkasser, kalder vi det. Vi arbejder med ham i tre klasser, hvor vi går ind og monitorerer på to af dem. Og så er den tredje klasse, det er sådan en, hvad kan man sige, sådan en kontrolklasse. Ja. Ja. Hvor er det altså spændende. Nå, nu skal vi lige have lidt musik, og så skal vi tale videre om konkret, hvordan I bruger ham. Men først er det lige her, Tør Diksgaard og Blød indeni. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Flowrider, I Don't Like It, I Love It. Godmorgen, klokken er blevet 8:53, og jeg har fortsat besøg af skoleleder fra Byhavsskolen, Lars Hørmann Kolmos. Og Lars, jeg skal lige sige, da robotten kom til jer først, var det så ligesom juleaften, det der med at pakke den ud, og ej, hvordan ser den ud? Og ja, for alle os, der er vilde med elektronik, der må jeg jo sige, at det var stort. Ikke mindst, da den blev plukket til og begyndte at tale lidt, og vi lavede nogle af de her forløb, som vi arbejder med børnene med. Det var en stor dag. Og det, der måske kan lyde lidt sært, er, at den er jo ikke kommet til Byhavsskolen for at tabe tabeller og sådan noget. Det er jo for at hjælpe med at indlære nogle sociale færdigheder. Og hvis, kan du ikke prøve at forklare igen, altså nogle af de ting, som nogle af ungerne måske kan have problemer med, er, hvordan man responderer på en venlig handling? Jo, det kan jeg sagtens. Det er rigtigt, at lige det her projekt, vi har etableret omkring Seno, der sætter vi et fokus på den sociale og den følelsesmæssige dimension og udviklingen af den hos de her børn, hvor det er voldsomt forsinket. Og der kan man så sige, at så er det da bare at sidde med en voksen, der er tydelig og har nærhed til barnet, og så arbejder og træner med det.
Men lige netop det kan for nogle af de her børn være rigtig vanskeligt at honorere den der faktisk meget stærke relation, der er, når et voksen menneske sætter sig foran dem. De vil måske trække sig, eller måske ikke rigtigt indgå i læringen omkring det. Det bliver for meget, altså. Simpelthen, det kan være for voldsomme oplevelse. Ja. Det kan jeg altså også godt huske, det, når man var lille, ikke? Og der er sådan en kæmpe voksen, der sætter sig ned på huk og kigger ind i øjnene, og hvad har du lyst til? Ja. Og så selvom det er en lærer, de kender godt, ikke, så kan det jo sagtens være, at de egentlig trækker sig, men egentlig ikke får det ud af det, der var tiltænkt omkring arbejdet med det. Ikke? Og hvordan er det så, robotten kan hjælpe? Jamen, den kan hjælpe, fordi at børnene ser den jo som en legekammerat, som en dukke, som der er noget liv i. Det er jo fuldstændig det samme, som hvis vi tog sådan en håndholdt dukke på den ene hånd og dramatiserede nogle ting med barnet. Det kan man også godt gøre, det har man også gjort i de her socialtræningsforløb med de her børn før. Det, der er fedt ved den her, det er, at den kan gengive det fuldstændig på samme måde. Den har en mimik via de motorer, der er i ansigtet på den, hvis man kunne se den her. Og der er sådan en, hvad kan man sige, en kontinuitet omkring det, og de der træningsmønstre bliver de samme. Det vil det ikke blive med en voksen, der måske lige har haft en lidt sur start på morgenen. Mm. Men det kan Sino gøre på en fuldstændig ens måde hver gang. Det er altså rigtig hyggeligt, at der er studiet, Lars, og jeg er jo også noget af en tekniknørd. Jeg synes, det er så spændende det her med, at man ikke bare kan bruge det til sjov og ballade, men det faktisk har et rigtig, rigtig dejligt formål, det her med at hjælpe dem i gang med at forstå, eller med at lære nogle af de her kompetencer, altså sociale kompetencer, med at respondere, når folk siger hallo og smile igen og sådan noget. Det er rigtig dejligt. Nå, nu skal vi lige til nyderne først, og så skal vi høre meget mere om, hvad fremtidsplanerne er, for jeg ved, I har store tanker ude på Byhaveskolen. Nu er klokken 8:30. Diablo, nyhederne. Sydfyns bedste morgenmusik, klokken blev 8:19 med Years and Years og King. Og vi har besøg i studiet i dag af skoleleder fra Byhaveskolen, det er Lars Hørmann Kolmos. Godmorgen. Godmorgen. Og det handler jo om ham her, fætteren. Hej, jeg hedder Seno. Ja. Jeg er en robot, og jeg er ny på Byhaveskolen. Ja, der fik han lige sagt, at han er ny på Byhaveskolen. I har fået en robot, og det er jo ikke sådan, nogen kunne tænke måske mere at lave meget, meget svære ligninger eller ting, som man skal have meget, meget avancerede regnemaskiner for at gøre. Derimod er det noget så gammeldags, som at forbedre de sociale egenskaber, altså evnen til at omgås andre mennesker på en god måde. Ja, lige præcis. Hvordan kan en computer hjælpe med det? Jamen, du har helt ret. Det er jo i virkeligheden en computer, og Sino kan igennem det her meget avancerede software, der ligger bagved, kan han jo koble ansigtsmimik på, altså det, der er helt grundlæggende for os mennesker, som vi uden faktisk at tænke over det, benytter rigtig meget, uden egentlig at være opmærksom på det ofte, ikke? Når os voksne, helt ganske almindelige, gennemsnitlige mennesker. Så når vi så står her og kigger, og jeg smiler til dig, jamen, så genskaber du også en følelse i dig selv om, der er et eller andet rart, og derudaf, der udspringer der sig en kommunikation og en måde at interagere på sammen, os to. Det er lige præcis det, at nogle af de børn hos os, hvor vi har introduceret Sino her, har svært ved, og som vi arbejder med udvikling omkring. Og du siger, grunden til, at man ikke bare man kunne også få et menneske til at gøre det, det er fordi, at robotten kan gøre det på præcis samme måde, og den er jo ikke påvirket af, om den fik skoldhed kaffe over benet i morges eller et eller andet. Det er jo en robot. Ja, lige præcis. Og det der også ofte er omkring voksen-barn-relation, det er ulige. Altså, vi voksne er jo rundet af nogle helt andre ting, og børnene oplever vi jo nogle gange trækker sig. Så vi har ikke haft de samme effekter, som vi håber, vi kunne få med det her. Sine er jo et skridt på vejen. Det er jo ikke sådan, at vi kun skal sidde og arbejde med social og følelsesmæssig udvikling omkring børn med ham. Han er et led i en udviklingsrække omkring udviklingen af de her færdigheder hos børnene. Vi skal stadigvæk arbejde rigtig meget tæt med børnene, med vores rigtig dygtige lærere og pædagoger. Sino er et element i det, og han giver et spændende supplement i vores læringsværktøjskasse. Og så skal vi tale lidt drømme og visioner og fremtid, fordi altså, det her, det kunne sagtens blive starten på noget stort. Det er rigtigt. Altså, i de her år her, der boomer hele velfærdsteknologiområdet. Det gør det inden for plejesektor og sundhedsområdet. Og nu er undervisningsområdet også ved at komme rigtig godt med. Jeg er sikker på, at jeg ved, der findes rigtig meget derude. Og vi vil fortsat gå ud og afsøge det marked i forhold til, jamen, er der noget, som kunne forbedre den opgave, vi stillede, som kunne gøre, at vi kunne blive dygtigere og få bedre succes med opgaven omkring undervisning og læring med børn på Byhøjskolen. Har du nogensinde prøvet at have med hjem?
Det har jeg ikke, og mine egne børn, de siger også, far, må vi ikke snart se ham? Og ja, det kan godt være. Nu er jeg jo ikke den dygtigste til at arbejde med ham. Vi har jo nogle ualmindelige dygtige lærere, som er super gode til at håndtere ham. Så det kan være, at de må være op og se ham en dag. Og her til sidst, altså, har han fået buksevand på noget tidspunkt? Ikke nu. Lars, det var en fornøjelse, og hvis man vil høre mere om det her og se mere, så kan du altså gå ind på Diablo Play og se klippet. Det kommer også til at ligge på vores sociale medier. Det var en sand fornøjelse. Jeg synes jo, det er så spændende, når man kan tage sådan noget avanceret teknologi, og så bruge det på sådan nogle menneskelige ting, som hvordan vi omgås hinanden. Det var rigtig spændende at høre om. Tak for besøget. Tak skal du have.